Tak nevadí, no. Sam ho mluví, ale já nevím, ten ho hámru, easy. Skvěte do lí! Kaza! Dig dingo! Kaza dingo! Okay, jeg ved ikke, hvad der er værst her. Hvad tager man her? Jeg tager en Sanchez. Ja, jeg tager også en Sanchez. Men kunne man vælge andet end Liberator? Ja. Absolutely fact, Kova. Jeg tror, jeg er better på Kova. Jeg kan mærke, at det er dingo, der tager den her. Ej, jeg føler mig så dum lige nu. Føler mig virkelig dum lige nu. $3,000 på dingo. Hvem er det, der kun smider 100 på mig? Det ved jeg ikke. Nej, jeg når ikke engang smide 1000 på dig. Jeg var så klar. Hvorfor? Nå, jeg kom til at tage en Liberator. Yeah! Liberator! No. Man skal åbenbart trykke enter, når man har valgt den bil, man vil have. Ja. Ej, det er simpelthen et godt sted at starte her. Hvor er Liberatorsne? De er til venstre. Oh shit! Væk! Hvor kommer bare til at kunne køre alle ud? Hvad siger din fuck? Hvad? Nej, hvad sker der? Du bliver med kørt af de fucking motorcykler! Okay, jeg har taget. Det er super fedt, hva'? Det er hammer, hammer fedt. Er dit humør ødelagt nu, Kåre? Nej. Altså, hvis det nu havde været en græsslåmaskine, så havde man vundet. Ja, nu er den græsslåmaskine, den er simpelthen rockelig. Hvad var det, der smed en kegle foran mit ansigt? Simpelthen træls. Ja. Mega. Smukt. Kæft, et lorteræk. Det er sådan over top 5 værste ting. Ligesom at dø. En kegle? Ja. Kegle lige ansigtet. Ja, der er godt nok flad den her bane. Jeg havde håbet på, at der ville være nogle hop eller noget. Det bliver så svært at hætte på den her. Ja. Man, der er slipstream. Som jeg overhovedet ikke er en del af, fordi der var en, der smed en kegle i mit ansigt. Minok? Så ved du, at du har spillet GTA i nat, når du får en kegle lige i dit ansigt. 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 Ansigt! Hvem er det, der kører lige bag mig? Så jeg tænker, at vi bliver nødt til at skubbe til den. Altså, en af os skal ud over den. En grøn motorcykel, så er det mig. Og jeg håber, det bliver dig. Det kommer også. Hvad sker der, ikke? I det mindste er jeg ikke blevet overhalet af en Liberator. Endnu. Du skal passe på, hvad du siger endnu. Det skal nok kunne lade sig gøre. Kunne jeg godt, at vi er med? Vi er med, ja, det er faktisk meget tæt. Det er meget passende, de to på førstepladsen får sådan en Liberator der. Altså, jeg synes, det er synd for Dingo, for han valgte ikke frivilligt. Det er de handicap-pointene. Jeg er bare en idiot. Du kan godt lide at ligge derom, så du lige kan tage slipstream i mål. Er det det, du regner med? Nej. Så kommer Isco også med op, ikke? Jeg kan ikke finde noget overhale. Oh my god, man. Og man ved bare, at det var omvendt, havde jeg fået så meget hate. You're such a salty boy. Ja, nej! Det værste, jeg ville ikke engang blive solgt i over det, hvis det var, fordi det man også kunne få lov til at gøre det omvendt, men det kan man bare ikke. Ej. Hvis man gør det omvendt, så får man bare tiltet, og så, ja, så er det. Dingo. What up? Når du heller ikke i mål. Nej, vi kan bare dø for en lortebil, der ikke kan. Fedt. I overvejede ikke at tjekke, om man kunne tage noget andet? Nej. Jo, altså jeg var hele baduljen rundt, men jeg glemte at trykke enter, så vandt bare det første. Jeg er vitterligt ikke i mål. Liv er ødelagt. Hvordan føles det? Og det er faktisk fint nok, jeg lavede lige en baduna. Man lærer at leve med det. Hvad er det der? Så skal du bare lade være med at lade det give et... Hvad er et isko? Stort, fedt dislike. Jeg synes ikke, jeg kan tillade mig at dislike, for jeg var bare en idiot. Hvad tager I? Hvem prøver at tage noget andet? Jeg tager en proto. Den er flot. Proto-nationalprodukt. Jeps. Gør lige, hvad du bare ikke vælger at lytte til, hvad den siger. Altså... Beduna. Hvad siger den? Nej, stop! Hvorfor siger I det? Men Beduna, på en eller anden måde kan du kun overraske positivt. Du kan ikke klare dig dårligere, end du normalt gør.
Det er selvfølgelig rigtigt. Men jeg vil så sige, at vi er et køkken, så det er din hjemmebane. Wow! Er du helt sikker på det? Der var det ene dis efter det andet. Nå, men har I set hendes madlavning? Uh-huh. Jeg skulle lige så sige, at du ikke smagte, men det har du. Jeg subscriber ikke til... Der laver en noofy bare i køret. Det var godt. Ja, jeg glemte lige det der boost der. Vi laver lige en salto. Nej. Jeg flyver for langt. Hvordan kan det lade sig gøre? Jeg fløj for langt. Jeg eksploderer simpelthen, da jeg lander. Hvad nu? Nej, det gør vi ingenting. Nej, jeg eksploderede ikke. Hvordan der er der fløj for langt? Jeg kørte også for langt, men jeg forstår ikke rigtig meningen med det. Jeg fik ikke checkpoint. Vi skal bare ned på de der skiver eller sådan noget, tror jeg. Det er virkelig uafhængigt. Men hvad har det her med et køkken at gøre? Jeg tror ikke, det har noget med et køkken at gøre. Jo, men der er et køkken. Nej, der er ikke noget med et køkken. Der er et køkken? Der er et køkken, Saki. Så kig dog ned, Saki. Jeg kan ikke finde ud af at ramme platformen, åbenbart. Ja, nej. Vidste I godt, at de der folk, der bor efter olie ude i Nordsøen, ikke? Ja. De har en platform, åbenbart. Man skulle tro, du bor derude. Og der tog de al min lyst til at nevekore. Fuck, den er god. Nej. Helvede, det er godt. Jeg kan godt høre, Dingo. Vi snakker slet ikke nok sammen. Oh my god, hvor skal man ikke drift i den her? Vi skal ikke trykke space. Så er jeg bare. Okay, så er det ikke dreje, tænker jeg. Kan den virkelig ikke? Så kommer der bare sådan en folk. Det var ikke lang tid, man fik lov til at køre den ambulance. Nej. Det var. Hey, mormor. Hvad kan jeg lade være med at flyve så højt, tak? Det her, det virker som en, der har prøvet at lave sit allerførste mand. Det er sådan alt for stort. Og så er der en burger herovre. Nå, men også bare en, der bare afprøver alle funktioner. Altså, hvorfor skal vi være samtlige biler i spillet? Og hvorfor må man ikke vælge hvilken som helst bil, når vi alligevel ikke får lov til at køre i det lort? Hvad siger du? Det forstår heller ikke helt. Hvor skal vi lande? Jeg ved det ikke, det her, det er mere bare forvirring end sus. Ja. Hvem er mindst forvirret, det er den, der vinder. Hey, Beduna. Jeg er ikke forvirret. Du er også på hjemmebane. Den går ikke forvirret. Oh, ja. Jeg aner ikke, hvad jeg laver, mand. Hvorfor flyver vi så højt, drenge? Klar, hvad, Dingo, det du laver, jeg springer i luften. Nej, jeg blev til en bus. Du gør mine jokes. Bitch, jeg må boss. Hvorfor skal jeg? Hvorfor jeg er grå, og alligevel lander jeg oven på jer? Stop nu med at ryk til mig, altså, helt ærligt. Åh, det er et rigtigt busmand. Du ved, hvad man siger. Hellere to ryk i bussen, end to busser i ryggen. Det gør da også ondt. Jeps. Hvad skulle man herop? Man skulle slet ikke noget herop, vel? Bare gæt. Jeg er blevet snydt. Du skal bare ned igen. Ej, det er uheldigt. Åh, det klarede jeg ikke særlig godt. Jeg vidste slet ikke, der var busser med i det her spil. Hvad? Hvordan tror du ellers, folk kommer i skole? Jeg tager meget spørgsmål. Skolebusser og bussemænd. Så blev lidt nervøs der også, ikke? Jeg skulle bare lige prøve at se, om jeg lige venlig hører til, så jeg lige... Flok dig. Jeg er altså forvirret. Jeg synes lige, du sagde, du ikke var forvirret. Ja, men så var det, jeg vendte på hovedet med en bus, og så... Hej, forvirret, jeg er værsinger. Hej, værsinger. Kan vi være enige om den her, den så er dislike værdig? Bak noget mere, Beduna, bak mere. Nej, jeg vil ikke. Så er der den parallel parkering. Jeg sagde, du skulle bakke mere. Jeg parkerer lige her. 3 punkt sving. 2 sekunder endnu, Beduna, du godt nå det. Så perfekt parkering. Ja. Nej. Jo. Nej. Cirka. Det var ikke en perfekt parkering. Jeg er ikke god til at skyde. Får vi ikke lov til at prøve begge det? Vi skal kaste granater ned i hoopsene for at... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker, for at være helt ærlig. Godt. Nu, jeg er trænet med at fortælle en joke. Jeg ser rimelig drabbladet med det her. Jeg tænkte, der var svinger en kniv. Hvad sker der her? Nå, vi skal tage granaterne så ind i bilerne. Det er en heavy sniper. Jeg kan ikke huske, hvordan man sniper det spil. Hvad sker jeg? Granater. Men skal vi køre og kaste granater samtidig? Ja, ja. Hvordan er det? What? Hvordan er I? Hvor er I gået hen? Jeg står i sådan en kurs. Hvordan kaster man granater imens? Det gør også. Højreklik. Hvad er på? Nå, nu forstår jeg konceptet. Ja, det gør jeg også. Okay. Ja, vi altså skulle finde ud af, hvad man gjorde, så vi bare sniper. Vi skal altså også bare lige passe på, at vi ikke granaterer hinanden. Og der er jeg op. Okay. Så net mig. Så gør det, Vimmer boys.
For... Men kan man kun hoppe fra den ene side, eller er jeg bare dum? Jeg snipede Isco. Tror jeg måske ikke, man kan. Det er bogstaveligt talt umuligt at ramme noget i det her. Skal man til... Hvordan kaster man granat? Åh, oh, det er klar, Saki? Er klar? Jeg skal bruge en anden mus, fordi jeg kan ikke holde højre klik inde på den her mus. Jeg ved ikke, om jeg ramte den. Jo. Åh, oh, jeg gjorde det! Åh, oh, den eksploderede, Saki. Stor lige skyldet mus, altså. Hvad så, Gunny? Skal du det? Jamen, jeg ved ikke, om jeg skal. Okay, du skal ikke derinde, Gunny. Jamen, du ikke... Jeg sad fast. Tak. Tak. Kan du trykke F? Ja, jeg kunne godt. Okay. Hvad er det her for noget? Hvad er det her? Der er mus og keyboard, tror jeg, der er nemmere det der. Åh, oh. Hvad laver du først? Det er så bare dumt. Hallo, throw grenades and drive, kan jeg så hilse sige. Du skal heller ikke kaste granater den vej fra. Det bestemmer jeg da selv. Det var jo ikke tilladt. Nå, okay. Er der nogen, der har fået et kill endnu? Ja, mig. Altså, ja, jeg har ramt et par gange. De er low. Jeg var også så tæt på at ramme eller noget. Så nu dør Dingo. Altså, hvordan kommer man op igen? Skal man køre tilbage? Jeg kører tilbage, tror jeg. Okay. Oh shit. Jeg blev beskudt. Jeg lavede også lige lidt ballade. Uforskammet. Kender I det, når man kun har 7 håndgranater tilbage? Jeg fik en. Sådan, Dingo. Dingo! Jeg fik dig, dude. Ej, kan du gøre det? Dingo. Sådan, Dingo. Hvordan kan du gøre det? De har ikke noget liv, nogen af dem. Hvad? De dræbte 3 i træk. Jamen, de har... Hvordan? Hvordan? Lad lige holde stille. Hvis I skal vende, så lad være med at vente lige der. Kør en bagved og vent, kønne. Yes. Ja, men stadig. Jeg synes stadig, det er lidt snyd, at Dingo-musen han kunne klare sig så godt. Man må ikke skyde, når vi er inde i det her område. Hallo. Det må man det. Det er snyd. Du sniper ham lige der. Duk, duk. Sådan, kom så. Nej, du kan ikke så tæt på. Så tæt på. Ja. Skal vi lige tilbage igen? Det er mærkeligt, at jeg kan hoppe på den anden side også. Kønne. Husk nu, kønne. Don't no risks. Okay, det er kun Dingo og Beduna. Så er du død, okay? Ja, du har det kun, den her Dingo. Gå efter Dingo, og så bagefter ja, så er Beduna en leg. Ja, hvor vi med wow. Beduna, du sniper om lige. Boom. Kom så. Kom så, kønne. Tænk på det her som fugt. Nej, kønne, du kan ikke alt for tidligt. Ja, jeg kan godt se. Kast aller sidst, kønne. Ja, det er rigtig hyggeligt, det her. Nej, det er lidt... Kom så, you can do it, boy. Hvad? Hvor kørte han? Er han stadig derhenne, eller hvad? Ja, der er han. Nej. Don't shoot me. Det er han ikke. Donk, så dør han. Kom, drenge. Altså, jeg forstår ikke, hvor er det, man skal ramme? Fordi jeg synes, jeg rammer ham. Bare på ham. Lige i hovedet. Først skal det have optimalt. Åh, det er et smart move, det der, kønne. Det finder de aldrig ud af. Jamen, jeg kan ikke så klippe det. Samme som man gjorde alle de andre gange. Den går ham nu. Easy. Skidte dig lige. Kom så! Det dig, Dingo. Kom så, Dingo. Du dø, Dingo. Nej. Ja! Det var god, den er god. Kom så! Eksploder! What? Wait. Ja! MVP! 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 Tak, Beruna. MVP Petersen. Det er det dummeste, jeg nogensinde har set det der. Altså, det var så tæt på. Jeg synes altså bare, det er vildt, at Dingo han skød 3. Også selvom vi var dårlige, ikke? Så er det stadig lidt vildt. Også 3 mod 4, det er ikke helt fair. Men... Man kan ikke hoppe baglæns. Man kan ikke hoppe deroppe. I skal ikke hoppe herop. Og I kan ikke hoppe bagud. Okay. Så hvordan er man nødt til at skabe med de her granater? Vi skal sigte efter de der kurve, eller hvad? Ja, det vil jeg gætte på. Så vi har granaterne ind i bilen. Hvordan sådan der? Og så... Kan jeg ikke få lov til at knife jer lidt? Jeg kan huske, når man kaster ting, og så er det jo sådan her. Okay. Den iser vi første runde, altså. Okay. Det kan da ikke også være, at vi skal ud af anden ring. Ja, I kører bare. Ja, jeg. Okay, Saki, hvordan kaster man det? Jeg er ikke lige helt med på. What? Isco, han kan blive at ramme. Hvorfor er det mig, der skal dø igen? For? Og man ved bare, du bliver ikke ramt af skud i de næste 10 minutter. Hold nu op. Skal vi ikke også blive enige om, man ikke må kaste granater ned fra? Jeg kan ikke køre den vej på duen. Oh. Er det ikke meningen? At kaste granaten ned fra op? Du skal jeg til at rampe den. Ja, det er flot. Skal man samle en ny op, eller hvad? Nej, du har 10 granater fra start af. Okay. Det er ikke, du ved, hvordan det er jo. Kom så, Beduna, det er dig. Du skal klodse den. Hvad laver du? Gå, Beduna. Jeg skulle bare lige se. Hvad laver du derude? Ved det ikke. Jeg er til at ramme der. Jeg ramte.
Gå Biduna. Det er altså meget svært. Hun er halv liv. Skal vi lave lidt sjov med Biduna, når hun kommer hen imod os, så skyder vi efter hendes hjul i stedet? Ja. Punkterer hende. Hvordan skyder man? Jeg har punkteret hende. Den rammer overhovedet ikke der, hvor man sigter. Kan vi ikke skyde hende? Eller vent lidt. Er hun ikke punkteret? Jeg ved ikke, om man ikke kan punktere dig med. Ingen anelse. Hun kører så skævt alligevel. Det gør ikke, men altså, granaten rammer jo herovre. Det giver ikke mening. Au! Okay, okay. Sprang bilen ikke altså ikke en. Jeg skød bare bilen. Jeg ramte den benzintank. Jeg føler ikke, jeg gjorde det særlig godt. Ej, det var altså ikke sjovt. Jeg sagde, jeg gjorde det rigtig godt den runde. Men jeg ved ikke, hvor mange runder der er i alt. Prøv at høre, den her gang, der var I også 4-3 biler. Det er jo kæmpe unfair, jo. Ja, det er det. Ja, det er rigtig nok. Man skal tage den bil, der er mindst synlighed igennem. Det må være okay, den her. Okay, boys, let's do it. Ja, I helt. Wow. Yes. Er du allerede død? Ja. Næste, tak. Der er så en til. Man skal ikke gøre sådan der. Man skal ikke bare køre ud. Nej. Yes. Det er simpelthen for nemt at snipe folk. Kåre, hvad er det, jeg er ked af? Ja. Også mig. Det er bare en hinanden. Men det er sådan set fint nok. Jeg kan ikke finde ud af at ramme alligevel, så... Nu har jeg en undskyldning for... Øj, det var tæt på det, der er sikkert. Der røg Dengo. Men altså, i det mindste døde så... Åh, kønne! Nice! Hey. Hvordan er det, man zoomer ud af den her? Du giver slip, eller så scroller du med wheel. Nope. Den er stuck i zoom. Super. Nå, det er fedt. Din mus, Saki. Hvorfor er det ikke blevet stillet ny? Slipper du ikke bare højreklik? Nope. Den kan ikke komme ud af zoomen, den her. Hvad hvis du trykker på højreklik igen? Stop nu. Det virker ikke. Okay. Nej! Er det ikke din højreklik, der... Nej, jeg bruger den anden mus lige nu. Sådan! Nej, hvad? Biduna! Nej! Hvad er det? Nice, Biduna. Gik Bidunas stemme lige i overgang? RP. Nej. Hvad fik Biduna at kælde? Ja, hun fik flot. Ja! Hun skød mig midt i luften, mand. Det stod også lige op i ansigtet på mig, så det var ikke så svært. Det er noget bullshit. Bullshit. I kører bare først, ikke? Men jeg skal lige prøve at se, om jeg kan. Altså, I skal ikke være nervøse for, at jeg prøver at skyde nogen. Hvorfor er det også, jeg bakker automatisk? Nej, men der er helt galt med mit setup her. Ja, okay, hvordan jeg baiter dem, og så dræber I dem. Hvordan får man en granat? De ligger foran bilen. Du må ikke være inde i fordi jeg får ikke nogen. Jeg skal være ude af bilen. Kom så, bait, Duna. Kom så, bait. Jamen, vi skal lige have teamet klar, ikke? Kør så lidt højere, okay. Ja, jeg tror, vi kører samtidig den her gang. Au! Men hvad var det, der eksploderede der? Det var okay, lige meget, at de skulle prøve med en prøvenate. Ja, okay, træning. Er I klar? Nå, vi skal lige have tilløb, ellers så dør I. Er I klar? Vi tager dem på stribe. Og tilløber I. Bare en hver. Okay, 3, 2, 1, go. Tag dem, der kommer på højre side. Der var en eller anden, jeg ramte dem. Nej, vent, jeg har ikke nogen granater. Vent, pokker! Jeg skulle da samlet 2 stykker op. Så er ikke heller crashet. Hvordan fik jeg ikke den der, mand? Den. Jeg kan virkelig ikke finde ud af at skyde. Nej, jeg rammer ikke så meget. Det kan være også ikke åbenbart. Nej, det er ren her. Fed bil, den her. Jeg synes, stille. Betragte det som en shotgun, hvis... Ja. Okay, nu skal jeg lige styre på det her. Okay. We can do this! Wow. Vi skal bare ikke stå sammen. Okay. What? Tog du alle tre? Ace, mand! Og så midt i luften også der. Biduna kommer, den vender lige tid siden til. Kan se armen ud af vinduet. Det der. Den siger, say hello to my little bullet. Altså, ned og squat. Det er så dumt. 3 normale, og så bare en. Det er sådan noget psykisk syge ven.